Mit navn er Simon Koster Poulsen, og jeg har sendt ansøgning til jer i forbindelse med stillingen som kommunikationsansvarlig for World Climate Communities. Det er lidt svært med det her med at optage sig selv og sidde i et rum og prøve det igen og igen, men jeg håber, at budskabet går nogenlunde igennem. Og budskabet det er, at jeg er vant til at arbejde med webkommunikation, jeg er vant til at arbejde med Web 2.0 medier, og jeg er vant til at bruge ting som Facebook og YouTube og alle de andre ting her. Men jeg kan kort sagt sige, at jeg er tidligere konsulent. Jeg har arbejdet med konsulenter som bredt. Jeg har arbejdet med det offentlige som konsulent. Derudover har jeg været event manager hos Kring Technologies, hvor jeg blandt andet stod for lancering af virksomhedens outsourcing-magasin, som er et ekspertmagasin til kunder og interessenter i netværket. Derudover så stod jeg for blandt andet lancering af konferencer, som vi høstede stor anerkendelse blandt vores klienter, som var meget glade og tilfredse for, at de blev inviteret ind og lære mere omkring, hvorledes det var med outsourcing. Alt sammen noget, som i og for sig er eventhåndtering, men selvfølgelig også har meget med marketing at gøre for en virksomhed i dag. Derudover arbejder jeg også med NGO'er. Jeg arbejder for SILBA, som er en interesseorganisation, der hjælper og forsøger at demokratisere og liberalisere Østeuropa, kvæg at jeg kan tale russisk og har boet i Rusland i den her periode. Jeg har arbejdet med Web 2.0, og jeg har arbejdet med internet og teknologi og informationsteknologi som sådan de sidste 8-9 år efterhånden, og har altid synes, at det var meget spændende. Derudover, som I kan forstå, så har jeg international erfaring. Jeg har boet i Quebec i Canada, og jeg har boet i Rusland, både i St. Petersborg og Moskva. Så jeg er ret betragtet relativt internationalt godt kørende, og det er jeg selvfølgelig meget godt tilfreds med. Jeg synes, at stillingen er veldig spændende. Jeg har født og opvokset i et bofællesskab, hvor kerneværdier omkring miljø, og det at genbruge var meget centralt. Så i alt, hvad jeg foretager mig herhjemme, personligt og på arbejdspladsen, så tænker jeg meget på miljøet i det hele taget. Derfor er COP15 for mig utroligt spændende, både politisk, personligt og selvfølgelig også arbejdspladsen. Og jeg håber virkelig, at I vil kigge nærmere på min ansøgning, som ganske lidt i at nu her. Jeg siger i hvert fald tusind tak, fordi I vil følge med her på sitet, og så håber jeg, at I vil tage det for gode varer, at folk har trykket og skrevet I do her på min blog. Jeg håber, at det i hvert fald er kvalitetsstempel for, at de også tror på, at jeg godt kan løfte opgaven. Tusind tak, og have en fortsat god dag.